Salam. Velkommen til Diamats første podcast episode, eller faktisk bare hele formatet. Ja. Det her er vores første gang, vi laver det her. Vores pilotprojekt. Der er det nemlig et pilotafsnit, så I må virkelig bære over med os. Mit navn er Jeta, og jeg er kommunikations- og fundraising manager i Danish Muslimat. Vil du så præsentere dig selv? Ja, der er Frederik, og jeg er vores International Program Coordinator for Mellemøsten. Fedt. Vores 5 mellemøstlige lande, ja. 5 mellemøstlige lande. Vil du nævne dem? Ja, så jeg arbejder med Palæstina, som både er Gaza og Vestbredden. Og så arbejder jeg med Marokko, som især var efter jordskælvet i 2023. Og så arbejder jeg med Yemen, Libanon og Tyrkiet. Men det er i Sydtyrkiet, så det vil sige, det er en syrisk organisation, der arbejder med syriske flygtninge i Sydtyrkiet. Men det er i Tyrkiet. Fedt. Og hvad skal vi så tale om i dag? Jamen, det er jo vores pilot-episode. Så vi har jo skulle finde ud af, hvad skal det første episode overhovedet handle om. Og nu hvor det er mig, der er med i dag, så havde vi to snakket om, at det kunne handle måske om flygtninge generelt. Og så har vi jo lige været i Libanon, og derfor kunne vi måske relatere til de flygtninge eller mangel på flygtningestatus af personer, vi mødte i Libanon. Så i dag skal vi tale om flygtninge sådan lidt generelt, og så hvad vil det sige at være flygtninge i Libanon, især palæstinensiske flygtninge. For der er nogle sin helt egne internationale lovgivning i forhold til at være palæstinensiske flygtninge, modsat alle andre flygtninge. Så fint, Frederik. Jamen, skal vi ikke bare hoppe ud i det? Jo. Vil du så fortælle lidt, hvad det vil sige at være flygtning, og hvordan hele begrebet opstod, og det med flygtning, asylansøgere, migranter, og hvordan relaterer det sig til hele nødhjælpsarbejdet også? Ja, for Diamat, tænker jeg. For Diamat. Ja. Så flygtningekonventionen er fra 1951, og jeg tror ikke, jeg behøver at gennemgå, hvad statusen vil sige sig selv. Det er basically bare, at hvis du er på flugt grundet, eller bliver forfulgt grundet din race, religion, nationalitet, eller dit tilhørsforhold til en social gruppe, dine politiske anskuelser, i eller uden for det land, hvor du er statsborger, så kan du blive anset som flygtninge. Og man lavede egentlig flygtningekonventionen efter 2. verdenskrig jo, så det var faktisk kun for europæere, og det var kun i et tidsbegrænset perspektiv. Det vil sige, at det skulle være sket før 1. januar 1951, at du var blevet fordrevet, eller har været nødt til at flygte. Og det var kun inden for Europa, altså helt geografisk var det kun inden for Europa. Det vil sige, at da flygtningekonventionen blev lavet, var der faktisk ingen i verden, ud over europæere, der kunne være flygtninge. Så det vil sige, at palæstinenser fra Nakbaen i 1948 kunne ikke betragtes som flygtning? Nej, det er korrekt. Okay. Men det kommer vi ind på lidt senere, fordi så lavede man UNRWA, som var den del af FN, der arbejder med palæstinensiske flygtninge. Men det kommer man på lidt senere, fordi det var i 1948, at de blev oprettet. Men så det vil sige, ja, det var simpelthen begrænset, så lavede man i 1967 et protokol, som gjorde, at nu var det altså hele verden, at man godt kunne være flygtninge, og det var ikke kun før 1. januar 1961. Nu kunne alle mennesker, der var på flugt af de her grunde, de kunne ligesom søge om asyl, og dermed blive juridisk set en flygtninge. Fordi flygtning kan vi jo godt, altså det er en, der flygter. Det ved du og jeg, de fleste mennesker formentlig jo. Men juridisk set, og grunden til, at alle verdens lande ved, hvordan de i deres nationale lovgivning skal definere en flygtninge, det kommer fra flygtningekonventionen. Så man kan sige, du er egentlig først flygtning, når det land, du er flygtet til, helt juridisk set, har anerkendt dig under konventionen som værende en flygtning. Det vil sige, før det er du sådan set i gåseøjne bare en asylansøger. Du søger om asyl, og asyl er at få beskyttelse der, hvor du nu engang kommer hen. Du kan, mange lande, især vestlige lande, Danmark blandt andet, har lavet sine egne regler for, hvis du ikke kan være flygtning, men du har brug for beskyttelse alligevel. Og det er en ting, der går begge veje. Det er både en måde at sikre, at der er mange rettigheder, du ikke behøver at opfylde hos personen, altså som modtagerlandet. Men det gør også, at hvis nu personen ikke sådan helt juridisk set kan være flygtninge, så kan de stadig godt få
beskyttelse, eller have et ophold på en eller anden måde, uden for det land, hvor de bliver forfulgt. Så der er egentlig også måder at være flygtninge på, eller få beskyttelsen, som en flygtning gør, uden at være egentlig i den juridiske definition som flygtning. Så det vil sige, at du egentlig er asylansøger først, og så bliver du juridisk set en flygtning. Du kan få den her subsidiære beskyttelse, hvis ikke du kan være flygtninge under den juridiske definition, så kan du stadig godt få beskyttelse. Eller man kan simpelthen jo være migrant. Du kan jo godt være taget fra et sted, der er ret voldsomt, uden at være juridisk set flygtning. Eller have brug for beskyttelse. Man kan jo godt være opvokset et sted, der er høj morrate, eller og samtidig måske også meget svær adgang til skolegang og sådan nogle ting. Det vil sige, du som menneske ville måske sige, om jeg er flygtet fra det her område. Men du har ikke været forfulgt. Ja. Og derfor er du sådan set bare migrant. Du er taget til et andet land, fordi du håbede på, at der var bedre muligheder. Og så har du ikke rettigheder til de her beskyttelsesting, som konventionen ellers giver. Okay. Og du nævnte lidt det med UNRWA. Ja. Og UNRWA blev stiftet før flygtningekonventionen. Ja. Og kan du så fortælle lidt om UNRWAs rolle generelt, og hvem er UNRWA, og hele formålet, og hvad de egentlig også laver i dag? Jo. Så UNRWA blev oprettet i 1948, det vil sige før flygtningekonventionen. Og det gjorde de på baggrund af oprettelsen af Israel som stat, og på grund af Nakbaen, som jo fordrev de her 700.000, mener man siger, 700.000 palæstinensere. 750... Ja, jeg ved ikke præcis, hvor meget det er, men jeg husker, at jeg har læst det 700.000 cirka. Det har været så talt... Meget, meget højt. Meget højt. Man sige. Nej, så det blev oprettet i 1948, og det gjorde det på baggrund af de palæstinensiske flygtninge, som FN så anerkendte, det må man tage sig af. Og det har selvfølgelig også noget, uden at komme for meget ind på det politiske, det har selvfølgelig også noget at gøre med, at det var jo et FN-mandat i Palæstina-området, efter at det havde været et britisk mandat, altså britisk kolonimagt, havde kontrol over området, gav det, så at sige, overgav det til FN, der så i sidste ende jo tillod oprettelsen af den israelske stat, og dermed måtte tage sig af de palæstinensiske flygtninge, de jo sådan i gåseøjne var med til at oprette, kan man sige, ikke? Ved anerkendelsen i hvert fald af Israel. Og de tager sig exclusively af palæstinensiske flygtninge. Altså UNRWA, som hedder UNRWA, de tager sig kun af palæstinensiske flygtninge overhovedet. Og det gør de så i hele verden. Og da det er et FN-agentur, jamen, så har de også adgang til hele verden. Alle medlemsstater af FN skal give adgang til alle FN-agenturer. UNICEF, UNHCR, som så er den, det fik jeg måske ikke sagt, det er så den afdeling, der arbejder med flygtninge. Så det vil sige, under flygtningekonventionen er det UNHCR, FN's flygtningeagentur, som arbejder med flygtninge og ligesom instrumentaliserer hele lovgivningen omkring flygtninge. Og så er UNRWA altså det FN-agentur, som instrumentaliserer, tror jeg, den lovgivning, der er i forhold til palæstinensiske flygtninge. Og som vi lige beskrev, så gav flygtningekonventionen i øvrigt heller ikke adgang til andre end europæere til at starte med. Det var først i 67 jo, at andre kunne få lov til flygtningestatus. Det vil sige, at hvis du... så kan man måske komme ind på definitionen af en palæstinensisk flygtninge, som er, hvis normale opholdssted var Palæstina mellem 1. juni 1946 og 15. maj 1948, som mistede både hjem og levebrød som følge af 1948-konflikten, som de så kalder det, ikke? Og det specielle ved den her flygtningestatus, som palæstinensere fik der, det er, at den går i arv. Og så vidt jeg ved, er der ikke nogen andre flygtningestatuser, der går i arv. Det vil sige, at hvis ens forældre er, eller ens bedsteforældre, oldeforældre, er en del af Nakbaen, og dermed har været flygtningestatus, så vil man også automatisk få flygtningestatus i forhold til, hvis man er inde i flygtningelejrene og har taget sig af. For der er jo vel også palæstinenser, der ikke har flygtningestatus, hvor de er under UNRWA. Nej. Ikke helt right. Så det vil sige, at hvis du er under UNRWA, du får kun UNRWA-ydelser og beskyttelse, skolegang, hvis du er palæstinensisk flygtning. Så det vil sige, at du skal være registreret, og din familie skal være registreret. Og som sagt går den i arv. Det vil sige, at det er faktisk, PT er det faktisk lige meget, hvor lang tid
det er, så længe at dine forfædre i den her periode under Nakbaen blev registreret. Det skal så huske at sige, så du kan ikke blive registreret bagud. Nej. Du skal være blevet registreret. Din familie, dine forgængere skal være registreret, og så går den sådan set for evigt i arv. Det vil sige, palæstinenser, som er født i USA, eller i Danmark, eller i Libanon, eller i Oman, eller alle mulige andre steder i Kina. Hvis deres forældre blev registreret flygtninge dengang, eller bedsteforældre er det måske mere nu, bedsteforældre og oldeforældre blev registreret flygtninge dengang, så er de palæstinensiske flygtninge per definition. Og de har faktisk ret til UNRWA-ydelser, skulle de på et tidspunkt ende i en situation, hvor de ikke selv kan tage vare på sig selv. Jo. Fordi det er ikke fedt at være på UNRWA-ydelser. Det er bare minimum for, at man kan holde sig selv og sin familie i live og få en skolegang på det niveau, der nu er muligt i det vilkårlige land, man er i. Men er det korrekt forstået, at UNRWA opererer i form af flygtningelejre, at det er ligesom det, de har ansvaret for, og hvilke nogle lande er det helt præcis? Nej, så UNRWA har faktisk, altså hvor UNHCR opretter og har flygtningelejre. Så flygtninge går ud på, at du er midlertidigt. Det er hele pointen. Du skal enten integrere dig. De har 3 slagord, nu kan jeg ikke huske, hvad det er, men du skal enten integrere dig ind der, hvor du er, eller du skal tilbage til, hvor du kom fra, uden at blive forfulgt længere, selvfølgelig. Og det vil sige, det er midlertidigt. Det vil sige, det er derfor, flygtningelejre bliver oprettet. Forhåbentlig. Det er for midlertidig løsning. Det kan selvfølgelig være ret lang tid, men forhåbningen er jo, hvis man har et liv på 70 eller 60 år eller 100 år, og du bor i en flygtningelejr i et år eller 2, så er det fordi, det var nødvendigt meget kort periode af dit liv at bo i den der flygtningelejr. Så UNRWA er med til at hjælpe i områder, der er anerkendt som flygtningelejre, men det er ikke deres flygtningelejre. Okay. De er med til at administrere dem og sådan nogle ting, men de opretter ikke flygtningelejre. Okay, så når de er med til at administrere den, er det korrekt forstået, at de så er med til at administrere flygtningelejre i Libanon, i Jordan, i Gaza, i Vestbredden, og har de også Syrien med? Eller havde? Jeg havde i hvert fald. Jeg tror, der er mange, der har forladt Syrien efter 2014 og 15 og deromkring, ikke? Jo. Jo, så det vil sige, da Nakbaen så var der mange palæstinensiske registrerede flygtninge under UNRWA, der flygtede til Libanon og Jordan, Syrien og mange andre steder. Og det er faktisk så, udover at palæstinensiske flygtninge, de kun kan være flygtninge under UNRWA, og ikke under flygtningekonventionen, som ellers administrerer alle andre flygtninge i verden. Lige præcis Libanon og Jordan, som hoster de fleste palæstinensiske flygtninge i verden, er faktisk ikke medlem af flygtningekonventionen. Og hvad betyder det? Det betyder, at de rettigheder, som de kan selvfølgelig lave deres egen lovgivning, hvis de har lyst om flygtninge. Det kan man altid gøre jo. Men de internationale minimumstandarder, man har lavet i forhold til beskyttelse af flygtninge, det er hovedsageligt det handler om. Det handler om beskyttelse. Og så skal du selvfølgelig have mad og vand og varmt sted at bo og så videre. Men det handler om beskyttelse. Det er de egentlig ikke bundet op på. Der er så nogle ting med international lovgivning, at hvis størstedelen af verdens lande har anerkendt, at det her er minimumstandarden, så skal alle andre lande faktisk også efterleve dem. Okay, selvom de ikke har underskrevet? Selvom de ikke har underskrevet. Okay. Og det man så gjorde, var, at man lavede Memorandum of Understanding, Libanon gjorde og Jordan gjorde, med UNHCR, som gav UNHCR ret til at være i deres land og arbejde med flygtninge. For eksempel Libanon har også mange syriske flygtninge, så derfor kan de arbejde med syriske flygtninge, fordi at de lavede den her MOU, Memorandum of Understanding, som gjorde, at UNHCR fik adgang, basically, og kunne yde den her beskyttelse og skolegang og sådan nogle ting til flygtninge. Palæstinensere er jo så ikke flygtninge under konventionen. De har, så vidt jeg ved, ikke nogen Memorandum of Understanding med UNRWA, men fordi UNHCR har, så kan UNRWA også få lov til at operere. Fordi UNRWA kom ligesom først, men i et spil, altså et stort politisk spil af, at man jo anerkendte en stats oprettelse, og dermed skabte en hel masse flygtninge, og hvor godt kunne se, at det må man ligesom hjælpe med at gøre et eller andet ved. Så det vil sige, der er i Libanon det, vi kalder flygtningelejre for palæstinensere. Der bor ikke kun palæstinensere, men der bor hovedsageligt palæstinensere. Og der bor også palæstinensere, som hvad skal man sige, kan tage vare på sig selv. De har arbejde, og
deres børn går i en skole og sådan nogle ting. Men i et land som Libanon for eksempel, hvor vi jo lige har været, der er der rigtig, rigtig mange rettigheder, som palæstinenser så ikke har. Jamen nu, som du selv så fint nævnte, har vi jo begge to været i Libanon i forlængelse af vores arbejde. Og der var vi jo hen og besøgte de 5 officielle flygtningelejre ud af 12. 12, ja. Men der eksisterer jo også en masse, det der bliver ligesom kaldt de uofficielle flygtningelejre, eller communities. Mm-hmm. Men vil du lige forklare lidt, hvad er der ved de her 12 flygtningelejre? Hvem bliver de administreret af? Hvordan er situationen, leveforholdene? Mm-hmm. Hvad er generelt mulighederne? Og så kan vi tale mere sådan om vores indtryk og dine indtryk. Ja. Jamen, så der er de her 12 flygtningelejre, og de er sådan set administreret af de palæstinensiske partier eller organisationer, som er anerkendte i Palæstina. Det vil sige PLO, Palestinian Liberation Organization. Det er sådan set dem, der administrerer det meste af det. Det er også dem, der sender penge til flere af de palæstinensiske hospitaler, der så er, for at kunne give gratis ydelse til palæstinensiske flygtninge, der ellers ikke har nogen indkomst overhovedet, og dermed ikke kunne tage deres børn eller dem selv på hospitalet, hvis der skete noget, eller får kræft, eller skal have vedvarende medicin af en anden art. Så det er faktisk PLO, som er med til at administrere dem her, og så er UNRWA den beskyttende organ, kan man sige, fordi at PLO jo ikke som sådan har noget magt i Libanon. Det er en palæstinensisk organisation. Men man har ligesom lavet en form for parallel samfund, vil jeg påstå i hvert fald. Mm. Det vil sige, at du har palæstinensiske flygtninge, som bor i de her lejre. De får lov til at have PLO ved indgangen, eller administrerende rundt i lejren, uden at PLO, de har ikke militære vagter eller noget, altså det er ikke på den måde. Men de pengemæssigt administrerer de flere af de her lejre i hvert fald, og er med til at sikre mange penge, der kommer fra Palæstina, fra PLO, og så ind i lejren. Ja. Mange penge, det er stort sat. Men i forhold til, hvad de ydelser, de får, er det mange penge. Altså, deres støtte er, hvis jeg også selv skulle sige det, med vores oplevelser, det er egentlig for at holde menneskerne i live og sikre et minimum livskvalitet. Ja, lige præcis, ja. Og det er UNRWA så også med til. Præcis. Fordi det kan PLO af god grund ikke selv stå for, og slet ikke i Libanon eller andre lande uden for Palæstina jo. Så det er UNRWA så også med til. Og det er skolegang, og det er sundhedstjenester, og det er beskyttelse. Beskyttelse er ikke bunker og så videre. Det er beskyttelse i forhold til lovgivning. Altså at man forsøger, det kan også være fortalervirksomheder, altså advocacy work. Det er også at forsøge at give arbejdsmuligheder til palæstinensiske flygtninge. Skolegang, som sagt, men også over folkeskolen, altså højere skolegang. Det er så den beskyttelse, de yder, ikke? Og hvordan er egentlig, du kom lidt ind på det tidligere i forhold til palæstinensernes rettigheder i Libanon. Mm-hmm. Hvordan er, nu når man har flygtningestatus, som du nævnte tidligere, så går den status i generationer. Mm-hmm. Så det er underordnet, om du er født i landet, har boet der hele dit liv, kender ikke til andet. Hvad har det af betydning at have den der flygtningestatus? Jamen så i lejrene, der er det meget vigtigt, at du har den her UNRWA-flygtningestatus, fordi som sagt, du kan ikke have under UNHCR, altså flygtningekonventionen, du skal have det under UNRWA, du skal være registreret, din familie tilbage skal være registreret dengang, fordi at det giver adgang til skolegang til dig selv og dine børn. Det giver adgang til de her sundhedstjenester, for eksempel hospitaler, som PLO er med til at dække nogle af udgifterne af, eller klinikker, som vi og vores partner Tarun er med til at både at opgradere og opdatere og uddanne personale, men også er med til at køre diverse running costs. Det kan være, vi har for eksempel meget med børn især og unge mennesker med disabilities, både mentale eller fysiske. Der fik jeg måske tale lidt for hurtigt. Vores arbejde med Tarun for eksempel, den libanesiske afdeling af Tarun, den lokale NGO, er ikke styret af, om man har status. Men vi kan for eksempel ikke sikre skolegang, og selvom vi er meget glade for alle de mange donationer, vi får fra folk, og også de institutionelle fundraising, vi har fra diverse organisationer, så vil vi jo ikke kunne dække skolegang. Nej. Altså man skal også huske på, hvad en skolegang faktisk koster
helt ned til førsteklasser. Altså, jeg tror heller ikke, vi fik talt om, hvor mange palæstinensiske flygtninge der er, udover at vi sagde, der var mange. Altså den officielle fra UNRWA er, at det er jo næsten 500.000, der er registreret hos dem i Libanon, altså palæstinensiske flygtninge. Og så har der jo været flere, der har migreret eller flygtet til andre steder eller andre lande. Så det reelle tal er nok mere 250.000, 300.000, som stadigvæk er ualmindeligt høj. Fordi vi skal jo også have fokus på det der med at være registreret, ikke registreret. Mm-hmm. Du nævnte jo, der var jo en periode, du kunne registreres som, så du kan jo stadigvæk være flygtet senere hen. Det er jo ikke... Bestemt. Der var også i 1967 og masser i tidsperiode siden 1948, der har gjort, at palæstinenser er flygtet. Ja. Men de har så ikke kunne blive registreret som eller blive registreret hos UNRWA. Mm-hmm. Og det betyder jo så, at de egentlig lever som ikke registreret. Så de har... Hvad betyder det, når du ikke har nogen form for status? Jamen, så Palæstina er heller ikke en stat, og det vil sige, at Palæstina kan heller ikke, og har heller ikke mulighed for at yde beskyttelse eller hjælp. Nu nævnte jeg lige PLO før, kan godt lidt. Men de har ikke mulighed for at yde beskyttelse eller hjælp til deres egne borgere. Fordi at de ikke er anerkendt som en stat? Fordi du ikke er en stat, ja. De forsøger sig på det, men det kan man ikke. Og når du så heller ikke, hvis din familie ikke dengang blev registreret, eller din familie på en eller anden måde formåede at blive måske der, hvor de i Vestbredden oprindeligt var fra, og derfor ikke blev registreret, så er det nu umuligt for dig at blive registreret. Men selvom at man egentlig flygtede i 50'erne, så er det fuldstændig underordnet? Det er helt lige meget, fordi flygtningekonventionen med UNHCR som frontrunner ikke tager sig af palæstinenser. Og grunden til det er fordi, at der står i flygtningekonventionen, at hvis man specifikt får beskyttelse af et andet FN-agentur, så kan du ikke få beskyttelse under flygtningekonventionen, altså UNHCR. Så det vil sige, ja, så selvom du er flygtet efterfølgende fra Palæstina som palæstinenser, det er fuldstændig fysisk umuligt for dig at få flygtningestatus under flygtningekonventionen fuldstændig, men også under UNRWA. Og hvad har det betydning for de mange ikke-registrerede flygtninge, som er bosat i flygtningelejrene? Jamen, det gør jo så, at du ikke... Lad os sige, du er en middelaldrende person, eller op i 30'erne, 40'erne måske. Du har børn, små børn, de kan ikke gå i skole. Du er ikke registreret flygtninge, så kan de ikke blive registreret flygtninge. Det vil sige, at dine børn... Og du bor i en flygtningelejr af en god grund. Ja. Hvis du havde penge eller muligheder, eller arbejdsmuligheder et andet sted, så boede man der. Det er helt sikkert. Ja. Så man bor der, fordi der ikke er andre muligheder. Og dine børn kan ikke gå i skole. Der er i alle de lejre, vi har været i, der er altid UNRWA-skoler. Der er også private lige uden for lejren. Det skal lige sige, at en flygtningelejr i Libanon er ikke en teltlejr. Det ligner en by, en almindelig by. Der kan være meget forskel på, om hvor brede gaderne er. Jeg ved ikke, folk måske, hvis de har fulgt med, så har de set, at nogle af de flygtningelejre, vi var i Libanon, nogle helt smalle gader, og der hænger ledninger ud over det hele, som jo har strøm i sig, og desværre også slår flere folk ihjel hvert år. Kloakeringen kan være dårlig, og der løber vand i alle gader simpelthen, og fyldt med... kan være udbrud af sygdomme, især for eksempel fra rotter. Så selvom jeg siger, at det ligner en almindelig by, så er det bare for at sige, at det er betonbygninger. Det er ikke teltlejre. Nej. Det er ligesom betonbygninger. Men så det betyder, at dine børn kan ikke gå i skole. Du kan ikke selv gå i skole. Hvis du bliver syg og skal have en form for medicin, altså penicillin er jo meget, meget, meget brugt af alle diverse former for feber eller andre bakterier eller infektionssygdomme, hele verden har. Det kan du heller ikke få, så skal du betale. Og det kan man jo så ikke, jo. Ja. Det vil sige, at din adgang til sundhed er stærkt begrænset. Skolegang til dig selv og eller dine børn er helt ikke eksisterende. Og sådan er det jo også med arbejde. Ja. Selvom palæstinenser generelt har svært ved at komme ind på arbejdsmarkedet, så er der stadigvæk mulighed, selvom de har flygtningestatus. Men når du slet ikke er registreret, så er det jo... Ja, så faktisk så er palæstinensiske flygtninge i Libanon specifikt har flere, det hedder syndikater i Libanon, som er, så vidt jeg forstår, en form for, det er jo ikke en fagforening, men det er en sammenslutning af den branche, så læger for eksempel, lægesyndikatet, juristsyndikatet i Libanon.
hvis du er palæstinensisk flygtninge, så er der nogle syndikater, altså nogle arbejdsmarkeds, nogle brancher, du overhovedet ikke må komme ind på. Og det er blandt andet læger, for eksempel, og jurister helt generelt. Det vil sige, at du kan være højt uddannet jurist. Måske har du fået et scholarship i USA. Det kan også være, at du selv har haft mulighed for at tage dig hen, men altså, hvis du bor i en flygtningelejr, har du formentlig ikke haft andre muligheder end et scholarship. I USA, eller et sted i Europa, eller et sted i Asien, whatever. Eller i Afrika. Og du har så fået en meget høj anerkendt uddannelse som jurist, eller læge, eller nu kan jeg ikke huske, hvilke andre syndikater, man ikke kan være en del af. Men det er sådan set lige meget. Du må ikke arbejde. Du kan selvfølgelig lave alt på sorte penge, ikke? Men du kunne godt yde hjælp til andre palæstinensere, men det vil være under radaren så. Altså, det vil sådan set ikke være okay, jo, kan man sige. Og du kunne blive arresteret for det. Og hvis du så ikke er registreret, så er det fuldstændig umuligt. Så der er allerede for registrerede flygtninge, palæstinensiske flygtninge i Libanon, er der allerede meget svært at komme ind på på det arbejdsmarked, som kan give en højere løn. Mm. Hvis du så ikke er registreret, så har du måske ikke engang haft mulighed for at gå i skole, fordi at du kan så heller ikke bevise over for Massachusetts University, eller Cambridge, eller et eller andet sted, Københavns Universitet, at du er flygtning, for du har ikke status. Du kan jo ikke sige, så skal du sige, nå, men du er flygtning, vi skal se en bevis for det. Så kan du se billeder fra, at du står i en lejr, men det kan jeg jo også, så at sige. Jeg kan også gå ned til billeder af, at jeg står i en lejr, men du skal ligesom have noget, der beviser, at du er flygtningestatus, og det har man ikke. Ja. Så man er virkelig i no man's land? Du er virkelig i en mærkelig limbo, faktisk. Altså, nu sagde jeg lige tidligere, at der er man skaber et parallelt samfund for palæstinensiske flygtninge, og det er fordi, det er igen, uden at komme for meget ind på det politiske, det er en uforløst politisk situation, hvor at man, hele verden åbenbart, altså det vil sige FN, har anerkendt, at vi kan ikke rigtig gøre noget ved situationen for palæstinensiske flygtninge, altså det vil sige oprette en palæstinensisk stat, for det vil jo sikre dem den beskyttelse, som en flygtning ellers ikke har. Det vil man ikke. Man siger, man gerne vil, men det er i hvert fald ikke sket endnu jo. Og på den anden side, så ved du godt, at du er nødt til at hjælpe til flygtninge, også palæstinensiske flygtninge. Og det er også derfor, den går i arv. Den går simpelthen bare i arv, den her status, og bliver ved for evigt, uden nogen forløsning. Og så skaber du det her parallelsamfund i Libanon og alle mulige andre steder, hvor at de har ret til at være der, de må gerne være der, men der er masser af arbejde, de ikke må få, og hvis de ikke er registreret flygtninge, så kan de heller ikke gå i skole, og de har heller ikke adgang til sundhed og sådan noget. Man skaber et limbo, som varer for evigt i sådan et parallelverden, eller parallelt samfund. Jamen, kan du give et eksempel? Ja. Vi har jo lige været i Libanon i februar, det var jeg, med Danish Muslim Aid, og da vi var dernede, mødte vi blandt andet et ældre par, hvor at... I Wavell-lejren? Ja, i Wavell-lejren, som ligger sådan lidt oppe i bjergeområdet, tæt på den syriske grænse. Som også bliver kaldt Danskerlejren. Og hvor har den fået kælenavnet? Kælenavnet, ja. Kælenavnet? Ja, det er simpelthen, fordi der er rigtig mange fra den lejr, utroligt nok, som er taget til Danmark på den ene eller den anden måde. Og det er lidt sjovt, at der er så mange fra den lejr specifikt. Måske er det sådan en, du i ringene spredes, ikke? Så nogen gjorde det, der siger det til nogle andre, der så også gør det, der så siger det til nogle andre i den lejr, der så også gør det. Jeg ved det ikke. Men en af vores egne ansatte i Danish Muslim Aid, for eksempel, en palæstinenser, han har også familie der. Ja. Og han bor i Danmark nu med sin familie, ikke? Og der var også flere, der kunne flere danske sætninger, faktisk. Ikke engang bare ord, sætninger. Nej, det er rigtigt, ja. Så det var rigtig dejligt. Men jeg tror faktisk, alle vi mødte i den lejr, sagde, de havde familie, altså dem vi talte med. Ja. De sagde, de havde familie i Danmark, når jeg tænker over det. Ja, det er der faktisk, det var der en del, der havde. Men lejren ligger mere nordpå, så lidt mod bjergene, et koldere område. Ja, meget koldere om vinteren. Da vi var der i februar måned, der var det utrolig koldt at være i Wavell-lejren. Det var utrolig koldt, altså vi havde vinterjakker på og sådan noget, ligesom man ville have i Danmark i februar. Men det var faktisk utrolig varmt, da vi var der. Altså i forhold til Libanon generelt, ikke? Ja, i forhold til det område i Libanon, ja. Fik også billeder af vores partner der, Tarun. En uge senere, vi var kommet hjem, det var meterhøj sne i den lejr. Nej, det var faktisk dagen efter. Ja. Nå, var det dagen efter? Det var dagen efter. Okay, hold da op, jeg husker det. Ja. Men vi var jo også i hjemmene der, hvor vi virkelig fik indblik i Wavell-lejrene, som var ret ikke isoleret og ret små, og vi besøgte flere. Vil du fortælle lidt om det? Ja, så for eksempel så snakkede vi med Mohammed og Hanada, som Mohammed er syrisk flygtninge, så han ville jo faktisk kunne blive registreret
som flygtning under konventionen, hvis han ville. Hvis han kan, det ved jeg ikke, om han bare kan. Og det kan han jo så ikke jo, fordi Libanon jo netop ikke er en del af det, men de har en memorandum of understanding. Men anyway, så det er lidt sværere. Men han boede i den lejr, fordi hans kone var palæstinensisk flygtning. Og de boede i en etværelses, men når jeg siger etværelse, så er det fordi, det er et værelse kun. Og det er bare en firkant. Fuldstændig en klods. Med en dør ud til gaden, og en dør ud til et toilet og bad, som er meget, meget lille toilet og bad. Det vil sige, alt hvad de overhovedet ejede, det var hvor stort vil du tro, det var? 20 kvadratmeter måske? 15 kvadratmeter værelse? Jeg vil sige mindre. Jeg tror, det var 15 kvadratmeter. Det er omkring. Ja, og så var der 2 madrasser. 2 madrasser, som de så på tønde, hvis I kender den, når man klodser, de der, man folder sammen, ikke? De der har 3. Ja. Altså, når man sover dem, det er ikke sjovt. Nej. Og så ikke kulden. Og så også, at de var over 70 år. Altså, det var et ældre ægtepar, ja. Alle deres ting, og så har de også prøvet at tape døren til, for ligesom ikke at lade kulden komme ind. Men det var jo ret koldt derinde. Altså, vi sad med jakker på. Vi sad med jakker på indenfor. Og det var egentlig en ud af flere, vi talte med, men det var jo nærmest copy-paste. Alle havde den her historie. Alle hjemmene var, hvis ikke små, så var de overbefolket, eller der boede flere i et etværelsesrum. Hvis man var lidt heldig at have 2 værelsesrum, så var det ikke fordi, at livskvaliteten var bedre. Der var flere mennesker, der havde med lidt flere værelser at gøre godt med. Og som du nævnte også tidligere, så Diamate hjælper børn, men der er også en del nødhjælp. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså så for eksempel, da vi var der og besøg, var vi ved selv at implementere et projekt sammen med Tavlen, som gik ud på varme, og i det her tilfælde, der har man sådan en lille kamin, hedder det vel, hvad hedder sådan en lille klods med udluftning til, og så er det benzin, man hælder i simpelthen, og så er det sådan et drypsystem, som så gør, den holder sig varm i så lang tid som muligt. Og det var det eneste, de har til at lave mad også på. Det vil sige, den her etværelses, det er 0 grader, da vi var der. Solen skinnede, men det var 0 grader, da vi var der. Og alt er utæt, de har klistret til rundt om døren for at forsøge at holde luften ude. Og så det eneste, de har varme sig på, er, at de sidder på den her madras. Og så den her lille varmeapparat, som kører på benzin. Som vi så heldigvis, med alle vores gode donorers støtte, kunne være med til at dække januar, februar, marts er sådan okay. Det skal også siges jo. Nu har du til at kalde det dansker varmt i et hus. Er ikke varmt, sådan det er der. Ja. Der er dejligt varmt i forhold til at være udenfor. Ja. Men der er koldt. Ja. Og de sidder med store trøjer og halsterklæder på. Og sådan. Altså, det er ikke... Og selv hvis du ikke gjorde noget, nogle af de andre boliger også var inde i, som var større og noget mere veludrustet. Og der sad vi da også med jakker på indenfor. Altså, du tog skoene af selvfølgelig ikke, men det var koldt. Ja. Selvom i dem virkede det som om, det her var normalt. Det var så varmt var der nu engang-agtigt, ikke? Jo. Men altså, jeg blev jo også overrasket, da vi talte om, og der var rigtig konsensus om, at man ville hellere skære ned på mad, og så kunne købe noget brændstof, ligesom for at kunne holde varme, fordi det var så koldt, og det blev så koldt. Vi kom jo i februar måned, som er en af de varmere, kolde måneder, men altså, den spidser jo virkelig til i november, december og januar måned, hvor at, det var jo udholdeligt, så man vil hellere skære ned på mad, som er jo ret essentielt for ligesom at kunne overleve. Ja. Så det var jo noget helt nyt. Ja, det er ret voldsomt, og det er også fordi, at du kan nemmere få lidt at spise hos en nabo, eller det skal siges for eksempel de unge mennesker, som var frivillige i de lokale organisationer, som vi og vores partner arbejder sammen med, altså de lejres lokale organisationer, eller sammenslutninger. De unge mennesker, som var frivillige der, fik vi også at vide, for eksempel at det ældre ægtepar, men også andre, kommer udenom, at vi for eksempel har et projekt, eller nogle andre har et projekt, og kommer simpelthen bare og hjælper. Der er også flere af de her ældre mennesker, kan ikke selv hente 2 liter benzin, eller hvor meget nu var det, nu kan jeg ikke så mange, jeg tror, at de fik 4, men det er også lige meget. Kan ikke selv hente det, kan ikke selv bære det, altså. Så kommer de unge mennesker her bare og hjælper. Så det er lidt, jeg kan forstå på dem, det er lidt nemmere
at have adgang til en lille smule mad fra en nabo eller en sød, frivillig, ung fyr, der hjælper, eller kvinde, der hjælper. Du kan også nemmere spare jo sådan nogenlunde på mad, hvor det er, at du kan ikke være i kulde. Altså det er... Først altså, i værste tilfælde, så dør du til sidst, altså hvis du ligger og fryser ihjel jo. Men hvor du... Altså hvis man ser sådan på det, så kan du klare ret lang tid uden mad på den måde. Og det kan du ikke i kulde, simpelthen. Og det er derfor prioriteret de helt sikkert varmen. Og så kunne de i øvrigt så også lave en lille smule. De kunne lave en varm kop te, for eksempel, kunne man så lave på det der lille apparat, lige i den 2 måneder, de så havde en lille smule varme. Og igen, det er ikke danskervarme. Det er ikke, fordi der er varmt hele dagen, hele natten, så det er perioder i de 2-3 måneder om dagen, at de har lidt varme på. Ikke? Ja. Og igen, vi mødte også familie, for eksempel, hvor faren, han havde noget med sin hofte eller sit knæ, det kan jeg ikke lige huske, men han havde i hvert fald været på hospitalet flere gange, og havde noget sygdom i kroppen. Så de var nødt til at skrue højt op. Det vil sige, de løb simpelthen bare hurtigere tør. De løb bare hurtigere tør for varme, og det var bedre for dem at holde det så varmt, som de nu var nødt til, for hans krop kunne have det godt, og han ikke gik i sygdom, i forhåbning om, at det bare nåede at blive varmere i vejret, inden de så løb tør. Ikke? Jo. Frederik, i Wavell-lejren, kan du fortælle lidt mere om dem, vi mødte, og de indtryk, det gjorde på dig? Ja. Som nævnt tidligere, så mødte vi det her ældre ægtepar, for eksempel. Så mødte vi også en ung kvinde, som havde 2 små børn. Og hun var ikke registreret. Ligesom det ældre ægtepar var hun heller ikke registreret. Og det er, altså, som jeg beskrev før, hendes familie var ikke registreret. Det vil så faktisk sige, at hendes mand var registreret. Men det var ham, der havde alle papirer. Og han var forsvundet. Han var væk. Ingen ved hvor, desværre. Og det vil sige, at hun kunne ikke længere bevise, at hun var flygtningestatus. Og så er hendes børn heller ikke længere. Det vil sige, at hendes børn, vi var der midt på dagen. Hendes børn var ikke i skole, og vi spurgte selvfølgelig også meget stille og roligt, om hvad hendes børn var hjemme for, om de var syge eller et eller andet. Så nej, de havde det fint. De var bare, de kunne ikke gå i skole. Og vi gik senere hen forbi en underskole fyldt med børn, der leger og hygger og har klasser og timer. Men det var hendes børn ikke. Og det er simpelthen fordi, at hun ikke længere kunne bevise. Og så kan hun aldrig bevise det. Altså, det er ikke muligt. Altså helt, det er fuldstændig fysisk umuligt, og UNRWA er ret, de er ikke til at bøje på det punkt. Altså FN er ikke til at bøje på det punkt. Hun var også selv syg, meget syg, og har ikke mulighed for at betale for det medicin, hun har brug for. Så en ret voldsom fremtid jo, hende og hendes børn går i møde. Meget af, fordi hun ikke er flygtningestatus. Hvor i lejr, hun er palæstinensisk flygtning. Hun kan bare ikke bevise det, basically. Og så er det kun, du skal sige, det er heldigvis ikke helt af på til. Der er for eksempel Tarun, og os og andre organisationer, mange andre organisationer, der gør noget, der hjælper alle dem, der nemlig falder uden for det grid, som FN ellers har lagt ud. Yes, det vil sige ofte ikke registrerede flygtninge. Ja. Ikke vi gør forskel, skal det måske også hurtigt siges. Nu lige i Wavell-lejren, der havde vi heldigvis mulighed for, igen med rigtig god støtte fra vores donorer, havde vi heldigvis mulighed for at dække hele flygtningelejren i vinterperioden her sidst. Altså det vil sige december, januar, februar. Så alle fik den samme mængde benzin. Fordi det handler bare om, at du skal varme et hjem om. Så det er sådan set lige, om du er 5 mennesker derinde, jo, eller 2. Men så når vi har mulighed for det, vi vil jo gerne hjælpe alle. Hvis ikke der er mulighed for det, eller en anden organisation, hvis ikke de har funding nok til at kunne dække en hel lejr med benzin, for eksempel til at varme i de kolde, eller det kan også være maduddeling, eller et eller andet, så er det en kriteriescore af dem, der har det hårdest. Kan du fortælle, hvad det betyder egentlig, at man så skal lave kriterier? Fordi at vi talte jo med samarbejdspartnere, som sagde, at det var jo utrolig svært at lave kriterier, fordi når du så laver kriterier, så er der nogen, der falder udenfor, men det betyder ikke, at deres behov for hjælp ikke også er ualmindeligt store. Men som du siger, nogle gange kan det være svært med funding generelt, at skulle dække store områder. Der bor jo omkring 8.000 familier i Wavell-lejren, så det kræver også en del funding for at kunne dække alle. Men når der så ikke er de her funding til at kunne dække alle, så laver man kriterier, og hvad baserer man det ofte på? Hvad baserer vi det også på? Jamen så, jeg vil skynde mig at sige, at vi jo altid arbejder igennem
lokale organisationer. Og det gør man af den grund, vi alle burde gøre det af den grund, at det er sjovt nok dem, der har den bedste viden og redskaber, og kulturel forståelse og historisk baggrund og arabisk talende sprog osv. til at kunne både yde hjælp, men også forstå, hvilken hjælp der er mest behov for. Så vi, i tråd med, at vi går ind for det FN-system, der er, så er der nogle minimumskrav, som man ligesom med flygtningekonventionen og Right of the Child og sådan nogle ting, som UNICEF så er champion of, så er der nogle minimumskrav, man har lavet. Man altid går over dem, for det er virkelig minimumskrav. Og det er også dem, vores partner arbejder efter. Det er, hvis man ikke har mulighed, har man ikke mulighed selvfølgelig, men det er bare minimum for at kunne give vand. Hvor meget vand skal en familie for eksempel have? Der er et minimum. Du kan godt give mindre, men der er et minimum, man skal op på, for man ved, at et menneske kan overleve i en periode. Så vi arbejder altså gennem vores lokale partnere, og vi empower dem ved at sige, at vi vil rigtig gerne yde teknisk støtte med for eksempel diverse needs assessment, eller til at forstå, hvordan man skal fortolke et FN-krav. Jamen, det i forhold til kriterier, så skal man jo udvælge nogen, der har mere behov for andre. Hvad er det så for nogle kriterier, man så kigger efter? Jamen, så det vil så sige, det er den lokale partner, der laver de her kriterier, for det er den, der forstår det bedst. Og det kan blandt andet være enkeforældre, for eksempel, især mødre er det tit. Det kan også være forældreløse, og en forældreløs kan godt have en værge jo et sted, altså det er ikke fordi, at der behøver at rende barn rundt alene. Men forældreløse er også et kriterie, der er meget, meget højt, fordi de har meget sværere ved at skulle få hjælp. Fordi hvis du har en stor familie, og du har masser af muligheder for en eller anden form for hjælp, jamen så ryger du længere ned på den kriterieliste. Personer med en eller anden form for handicap med disability er også tit højere på kriterielisten. Fordi at igen, jamen, hvis du har et fysisk handicap, der gør, at du ikke kan arbejde, jamen, så kan du slet ikke tjene penge jo. Så er det endnu sværere at skaffe mad, eller tøj til kroppen, eller vand. Så det er for eksempel nogle af de kriterier, der kan være sat op, og det er nogle, vi laver i samarbejde med vores partner, men det er helt sikkert dem, der bestemmer, hvad er lokalt relevant at have som kriterie. Men det er ret tit, det er ret universelt. For eksempel folk med et fysisk disability, eller enkeforældre, eller forældreløse. Det er meget universelt, at de har brug for mere beskyttelse og ekstra opmærksomhed i det arbejde, vi også laver i hvert fald. Jamen, jeg synes, ligesom også det, vi kom frem til, da vi også var i Libanon, det er egentlig, at helt vildt mange flygtninge, registreret, ikke registreret, og flygtningelejrene generelt, det er, at de simpelthen overlever af nødhjælp, fordi det er så svært at være selvforsørgende i forhold til, de har svært ved at få job, stor diskrimination, og så samtidig med, at det der er, de kan jo ikke vende tilbage til Palæstina, så de lever virkelig i sådan fint ord, du brugte, limbo. Limbo, ja. Og den går jo bare i generationer, og der er et kæmpe, det er et højt arbejdsløshedstal, der er i forvejen er, hvor at undersøgelser viser, hvis det ikke var for nødhjælpsorganisationer og generelt UNRWA, så vil det tal være endnu højere. Hvad er dine tanker egentlig omkring det der med, at man har, fordi vi går jo meget op i at lave udviklingsprojekter, nemlig med, at folk kan blive selvforsørgende og sådan give en form for værdighed, men det er lidt sværere her, fordi der er også begrænsninger i forhold til lovgivning, status. Det er der helt sikkert også, men også fordi, at vi så meget af vores arbejde i Danish Muslim Aid er fokuseret på nødhjælp. Ikke kun exclusively, men det er fokuseret på det. Og i en situation som det her, i et evigt limbo, der kan det være rigtig svært, at dem, der hjælper, det vil sige os og vores donorer og vores partnerorganisation, at nå op til et minimumsniveau af levestandard, der gør, at du kan begynde at gå i skole, og du kan tænke på andet end at skaffe mad og vand og tørt og varmt tøj til dine børn. Du skal ligesom op, jo selvfølgelig, på et eller andet form for minimums leveniveau, før at du har mulighed for
at begynde at tænke på måske også at efteruddanne dig selv, eller et eller andet, eller flytte et andet sted hen. Nu bor du i en flygtningelejr. Du skal op på en eller anden form for minimumsindkomst, for at kunne flytte et andet sted hen, jo, hvor der måske er et endnu bedre arbejde, men så skal du så også lige flytte 80 km eller 100 km i en eller anden retning, ikke? Så det er et meget svært spil, og noget, man kalder nexus approach i humanitært udviklingsarbejde, hvor man forsøger at forbinde de her ting. Fordi, som sagt, man skal ligesom op på et minimum, før det giver mening. Du ved, det der med at lære en mand at fiske, i stedet for at give ham fisken, men hvis han dør i morgen, hvis ikke han spiser en fisk, så er han altså nødt til at få en fisk nu. Yeah. Og det koster sådan set mere, ikke det store hele, men det koster mere at lave udviklingsarbejde, fordi der ikke er noget, der er ikke noget benefit instantly. Det er en lang investeringskurve, som koster mere, men har et meget større afkast i sidste ende. Men det er først om lang tid, og som sagt, hvis ikke du har nogen fisk at spise nu, så dør du altså. Og Frederik, da vi var i lejrene, det var ikke unormalt eller atypisk at møde flygtninge med ekstremt høje uddannelser? Nej, altså man kan også sige, jeg har kortvarigt arbejdet i Palæstina også for det danske udenrigsministerium, og jeg kan huske, at jeg sad til møde med en UNRWA-chef for en skole i Vestbredden, lige uden for Ramallah. Og vi sad og snakkede selvfølgelig om skolen, og hvilke udfordringer de havde, som blandt andet handlede om, at israelske soldater, de angreb skolen, og der er altså kun børn på den skole, kan jeg så sige. Og det er en grandvoksen mand, han er højtuddannet, og han har nu en chefstilling inden for UNRWA, og han klarer det godt. Han gør det godt, hans familie har det godt, heldigvis. Og så kunne jeg heller ikke, så spurgte jeg også, fordi han snakkede nemlig om, hvor mange palæstinensiske flygtninge der var. Og så siger jeg, men er du palæstinensisk flygtning? Så siger jeg, jamen det var han. Og så var jeg også sådan, okay, så det vil sige, at du kan jo godt have højt uddannelse, og heldigvis i for eksempel Vestbredden, kan du så også godt få et job, der er tilsvarende din høje uddannelse. Men du er stadig palæstinensisk flygtning. Og det er det her limbo, som vi snakker om. Du er for evigt palæstinensisk flygtning, fordi at du ikke har en stat, der skal tage vare på den beskyttelsesstatus, som flygtningsstatus giver dig. Og så kan vi jo blive ved jo for evigt. Han har en højt uddannelse og klarer det godt. Heldigvis. Og Gud være lovet for det. Men han kan ikke komme videre, så at sige. Yeah. Han kan måske godt personligt. Det kunne han kunne tage til et andet land og klare det godt også. Yeah. Men det er ikke den situation, og den opleves 100.000 af andre palæstinenser. Nej, lige præcis. Og selv dem, der er højt uddannet, og også dem, der ikke er, de kan ikke komme videre. Altså nu handler vores episode i dag om flygtningestatus og flygtningestatus for palæstinenser. Og for palæstinenser er det et evigt limbo. Der bliver ikke, jeg synes ikke i hvert fald, der bliver gjort noget for oprettelsen af en palæstinensisk stat. Og flygtningestatus handler om beskyttelsesstatus. Det vil sige, at når du ikke har en stat, så er der ikke nogen entitet til at tage sig vare på den beskyttelses arbejdsopgave. Og så er du for evigt jo i et limbo. Fordi at selvom han har med at gøre det godt, det var så, nu er det i Vestbredden i Palæstina, og nogle af dem, vi også mødte i Libanon med høje uddannelser, selvom de gør det godt inden for de rammer, de nu har, så kan de kan jo ikke rigtigt, hvis ikke deres børn fik deres flygtningestatus for eksempel, og nu Israel rykker ind med tanks op i det nordlige Vestbredden, for eksempel op ved Jenin-området, Nablus også, så hvis han pludselig mister sit arbejde jo, eller de må flygte til et andet sted i Vestbredden, eller flytte ind hos noget familie, og skolen bliver angrebet eller lukket ned, eller et eller andet, han arbejdede på, eller var med til at administrere, så har han nu ingen mulighed igen. Altså, så selvom det går godt for en person, så det her evige limbo, som flygtninge i palæstinensisk tilfælde, er så usikkert. Det er så helt exceptionelt usikkert, at der skal én ting til, og så er din familie for evigt i en meget, meget, meget dårlig stillet situation. Så på den måde er det vigtigt, at palæstinensiske flygtninge. Udover det, så er det også en politisk ting, at de bibeholder deres flygtningestatus, for det er den eneste nationale status, du sådan kan have som palæstinenser. Altså, palæstinenser har ID-kort og sådan noget, men det er alt sammen administreret af Israel. De har 3 eller 4 forskellige farver, afhængig af, hvor du er fra. Jerusalem har til dig, så er der Jerusalemite, som betyder, at du må tage ind i Vestbredden og ud igen. Du kan have et Vestbredden-net, som betyder, at du kan ikke forlade Vestbredden. Det er fuldstændig muligt for dig. Og så kan du have et, som er altså i Israel. Uden for East Jerusalem, men inde i Israel, men som palæstinenser. Du har ikke bare et israelsk ID-kort, så er du stadig palæstinenser.
Så det vil sige, den eneste måde, at sådan, eller en af de måder at bibeholde Palæstina på som entitet, er ved den her flygtningestatus. Palæstinenser er født i USA. Man kan se en Netflix-serie, der hedder Mo, som handler om palæstinensiske flygtninge, der bor og opvokset i USA i Houston. Rigtig god serie i øvrigt. Han er palæstinenser, han er nødt til at være palæstinenser, eller nødt til at sige, men det jeg mener er, at han må opretholde sit hjemland, for ellers så forsvinder det simpelthen. Ellers er han jo gåsøjne bare amerikaner. Og så er det sådan lige meget, hvor hans rødder er fra. Men, fordi hvis jeg tog til USA, og mine børnebørn bliver eller føler sig amerikanere, eller måske mine oldebørn, så er de amerikanere, de er ikke rigtig noget med Danmark at gøre længere, de kan ikke tale dansk eller noget. Så kan jeg godt glemme Danmark. Det er okay. Danmark er der formentlig om 100 år igen, agtigt. Hvor Palæstina er så skrøbelig en situation, at din flygtningestatus også er meget, meget vigtig for den nationale tilholdsfornemmelse, du har. Det giver god mening, fordi der er jo også, vi var jo også inde i lejrene, hvor I Libanon, hvor at der var jo palæstinensiske flag over det hele. Mm-hmm. Og der var jo også en kæmpe stor stolthed, det at man er palæstinens. Bestemt. Det kan jo være flere generationer, der er født i Libanon. Men alle er helt sikre på at fortælle dig, at de er altså palæstinensiske libanesere. Ja. De er ikke libanesere. Ikke fordi de ikke vil være libanesere som sådan, men det er meget, meget vigtigt at opretholde. Også i Danmark. Ja. Hvis du møder en palæstinenser, så er det ikke sikkert, at de er født i Palæstina. Det er sådan set ret sjældent. Jeg har selv en bekendt, som er født i Bethlehem, boede der det meste af sit barndomsliv og flygtede sig til Danmark. Men næsten alle andre palæstinenser, jeg kender, de er født i et tredje land. Men de er palæstinensere, og de sørger også for at sige det, for det er vigtigt, at opretholde og bibeholde den her nationale tilhørsforhold, uden at jeg synes ikke, man siger, at man ikke er dansker så. Altså, jeg tror da bestemt, at nogle af mine kollegaer, som er født i Danmark, men siger de palæstinensere, eller de er palæstinensere, men fortæller også de palæstinensere, de føler der sig også som danskere. Altså. Det fornemmer jeg da. Så det er ikke det handler om. Nej. Det handler bare om, at du er nødt til at være med til at opretholde den palæstinensiske stat simpelthen jo, som ellers jo i gåseøjne ikke eksisterer. Desværre. Frederik, det har været en fornøjelse at have en samtale med dig. Ikke fordi jeg ikke ser dig 5 gange om ugen. Alligevel, jo, ja. Alligevel på kontoret. Men der taler vi ikke sammen. Det gør vi. Vi arbejder ualmindeligt tæt sammen, især fordi at du har med de mellemøstlige lande, og jeg har med kommunikationen at gøre. Og ja. Men Frederik, har du noget andet at tilføje, inden vi slutter af? Jeg synes, vi er kommet meget bredt igennem det. Ja. Nej, ikke umiddelbart. Jeg tror, det vigtige i dag var, eller hvad vi forsøgte at formidle, var, hvad det vil sige at være flygtning helt generelt, både juridisk set, men også i sådan menneskelig forstand. Hvordan det så relaterer sig til palæstinensiske flygtninge, som jo så ikke er gældende for flygtningekonventionen. Og så det her evige limbo, den flygtningestatus for palæstinensere gør. Altså den går i arv, ikke? Fortsætter for evigt, og for evigt et meget, meget skrøbeligt grundlag. Indtil videre i hvert fald, kan man sige. Ikke? Lad os håbe på andre tider. Men det er jo også fra 1948, og det virker jo ikke til, at det har tænkt sig at ændre sig. Nej, det er 80 år siden, ja. Det er ikke som om, det er ikke... Nej, der bliver egentlig heller ikke rigtig talt om det, at være flygtningestatus på den der måde, og betydningen generelt for palæstinenser. Så det virker til, at for evigt, eller i hvert fald langt ud i fremtiden, er nok desværre en realitet, at den fortsætter. Man kan måske også slutte på at sige, at når jeg taler med Salem i Palæstina, som er min kontaktperson fra Tarwin i Palæstina, eller hvis jeg taler med Mohammed i Tarwin, Libanon, så er det ikke fordi, de også bare ser en super lys fremtid med en palæstinensisk stat og lige rettigheder for alle. Men jeg synes, de holder gejsten oppe for evigt, også her. Altså nu bruger vi for evigt med sådan det limbo, men også for evigt. Lader det til palæstinenser virkelig holder gejsten oppe. Vi kan sidde og grine, både mig, Mohammed og Salem, og tale om alle mulige hårde ting, og tale om gode ting, og grine sammen, og have det hårdt sammen. Det vi nu kan dele. Men der er ingen tvivl om, altså sådan, det er sådan lidt sådan en følelse af, at der er simpelthen ikke noget valg. Det skal jeg. Det er jeg kan ikke lade være som palæstinenser. Er det, jeg fornemmer på dem. Det var en god måde at afslutte af på, Frederik.
Og vil du måske komme ind på, hvad vi vil tale om næste gang, som du er ret glad for, det her emne her? Jamen så næste gang håber jeg, at vi kan tale lidt om... Vi var jo allerede lidt inde på nødhjælp i relation eller versus udviklingsarbejde. Og det tror jeg kunne være ret spændende. For nemlig at forklare, hvornår er det ene relevant, hvornår er det andet relevant, og hvordan kan de sættes i relation til hinanden. Hvordan kan de hjælpe hinanden også. Jeg tror også, vi vil komme lidt ind på, hvordan at vi som organisation, Danish Muslim Aid, så kan være med til at støtte nødhjælpsarbejde, og hvordan vi meget anderledes så kan være med til at støtte udviklingsarbejde. Og så selvfølgelig at høre, nu er det jo pilotprojektet her jo, men hvis folk har nogle spørgsmål, eller gerne vil høre noget andet, eller specifikt, jeg vil ikke påstå, at der er nogen af os, der er eksperter, men du har arbejdet en del år på Danish Muslim Aid. Jeg har været her i 1,5 år, tror jeg, og har, 1,5 års tid. Og har boet og arbejdet både i Somaliland? Ja, så har jeg har arbejdet i Somaliland, jeg har arbejdet i Palæstina, og så har jeg læst arabisk i Egypten også, så jeg har været lidt rundt omkring i hvert fald. Ja. Og så har jeg arbejdet nu, har jeg så været i Yemen og Libanon og Marokko og andre steder. Så jeg håber, at folk de kan se en værdi i det, vi forsøger at formidle i hvert fald. Absolut, og vi er altid åbne for spørgsmål, feedback, henvendelser. Skriv til os på info@diamed.dk eller send os en privat besked, så skal vi nok svare. Kommentarer også okay. Og tak fordi I lyttede med. Frederik og Jeta. Out.